Hun har så været lærerinde, og så havde hun en oplevelse, hvor hun fortalte om skabelsesberetningen. Og det gjorde hun jo meget livagtigt. Og der er det så, hvor her han kommer jo ud, og så er Adam og Eva, så har de jo syndet og væk. Og så råber hvor her, Adam, hvor er du? Og så var der sådan en lille dreng, der rakte hånden op. Og så fik han jo lov at fortælle, hvad han ville fortælle. Ja, ved jeg altså ikke, hvor er det, han er henne. Men Eva, hun bor lige ved siden af os, og hun er dameforsør. Jamen, det er jo sødt, fordi børn lige forkender det jo med en dag. Og så er der så en anden hjælp, men det er så. Det er også en virkelig historie. Det var, vi havde naboer i anledning vores fødselsdag i sidste uge i Nauten. Og der plejer vi altid sammen, for i Worsted, der siger, nej, i Nørnev, der spiller de møg godt, når folk er sammen. Det gør de jo ikke med Worsted. Og den anden, hun fortæller jo så, at hun havde været ude og spille kort om aften, og så havde hun fortalt, at hun skulle by gennem Nauten. Det var, siger jo. Ja. Nå, jamen, så skal vi jo spille kort. Ej, det skal vi. Ja, der skal vi synge i stedet. Men det er jo det, jeg vil fortælle om. Nå, ja. Men så, sidste gang vi havde en samme flok, der bad jeg dem om, at de hver især skulle fortælle, om de i deres barndom havde haft en oplevelse i skolen, hvor de var blevet jaget ud af klassen. Og det var jo egentlig ret sjovt at høre, hvor rigtigt de havde været alle sammen. Så den her gang, så skulle jeg så finde på noget andet. Jeg vil gerne sige at fortælle om en eller anden sjov oplevelse, I har haft. Så, ja. Og så har vi jo en nabopar, der hedder Marianne og Peter. Og de oplever så utroligt meget, for de er så aktive. Helt utroligt i det daglige. Og de er også med lærerne. De er også med lærerne, med de her dyr, og hunde, naturmennesker. Så de er oplever rigtig meget. Mm. Ja, ja. Og så fortæller Peter, de har også kalkuner. Og så havde de så haft besøg af et vennepar inden for Nørre Løvn. De bor jo lidt uden for byen. Vi var i sådan nærbord til os ude på Kærnberg, der var der. At så har de jo en kalkun, han som, ja, det er jo det med de her hanner. Og ham, vennen der inden for Nørre Løvn, hans bil, der var pusset, der var sort, og den var blank. Og så ser Peter ham ude og kontrollerer dyrene det. Så ser han jo den her kalkunkok, der står og kigge på den her bil, og så pikker han jo, og den kigger, og den pikker. og så da han kom ind, så jeg kan huske, hvad han hed, ham der havde været, men så sagde han til ham, ja, min kalkunkok, han står altså og spejler sig i min bil. Han er vant til at se sådan en blank bil, men altså, det sker jo lidt ned. Og det mente de så alt, det gjorde. Men så en halv time af, han var kommet hjem, den her fyr, så ringede han. Og så havde han jo studeret bilen. Og så var det prik, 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 prik på alle døre og en skærm. Prik, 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 prik. Og så snakkede han jo så med sin... Ja, og så... Ja, han snakkede med sin mekaniker først, altså automatør, så han har været så... Ja, det var nødt til at skulle omlakeres. Og så Peter, han måtte jo heller lige kigge på hans forsikring. Og så kiggede Peter på hans forsikring, og så var hans selvrisiko 8.000 kroner. Ja. Så satte Marianne kalkunen til salg i Gul Avis. Han kunne købes på 200 kroner. Så var der en nede fra Haderslev, tror jeg, det var. Det var en Haderslev om råbt ring. Men hun kunne også høre, at det var ikke en vestlige. Det var en, der havde prøvet at lære dansk. Det var nok... Altså, hun havde på fornemmelse, at han var muslim. Og hende, det er sådan natur, altså. Men hun var også sagde hende ikke. Ja. Og han ville, at Marianne kunne snakke ligesom han gjorde. Det kan jeg. Men altså, han ville gerne købe den, for hans børn, de skulle have noget lege med. Ej, det skal de i hvert fald. Det duer han ikke. Den skal bestille noget, havde Marianne sagt til ham. Ej, han ville altså købe den, hans børn, de skulle have noget lege med. Men han kunne give 100 kroner for ham. Jamen, det ville hun altså sætte for. Det var altså fordi, hun ville have den, skulle have lege snart. Så det blev jo ikke til noget. Men så i mellemtiden, da Peter han sådan fik rigtig snakket med forsikringen og sådan noget, og da de fik at vide, at det var som gæst, den mand havde været ude. Det var fordi, han havde været ude og arbejde med dem. Så var det ikke Peters selvrisiko, men så var det gæstens selvrisiko. Og den var så kun på 2.600 kroner.
Så tød Peter til, det var da egentlig en glædens dag. Men kalkunen, den er stadigvæk, det sagde. Nå, så var vi jo kommet i gang med at fortælle historier, så sad jeg derude i køkkenet og lavede kaffe, tror jeg, så kom Marianne derude. Og så fortæller hun så om, at de har jo haft grise, fordi der var kommet så meget brændnælder og skidt imellem riftsbuskene. Og så er det bare med at trække en elektrisk tråd sådan rundt. Så kunne de kunne godt gøre det rent der imellem busken og busken, de tog ingen skade. Men så blev de her store, og så skal de på slagteriet, de havde to. Og så den dag, de havde bestilt vognmanden til at komme og hente de her grise. Nu ved jeg, hvor mange af jer ved, hvordan det kommer til at se ud der, hvor grisene går, men det er rodet op. Det så har været lidt regn der, så er det også små. Men det blev så lige en dag, hvor Peter, der var de stadigvæk lærere, og derfor begge to inden nøvl, nu er de gået på pension. Men Peter, han var lige blevet sendt afsted med nogle elever på udflugt med børn i et par dage. Men Marianne havde fået besked på, hvordan de skulle få de her grise fanget, når nu han kom. Og så havde vognmanden sin kone med, Katrine, og så skulle Katrine og Marianne med nogle fjæl, så skulle de drive dem op på bilen, som han kunne klappe ned. Men det var bare den tanke med, at der hvor bilen lige holdt, hvor de skulle gå op på det her, der havde elhegnet det stået. Så det ville de ikke? Nej, for det havde de sådan respekt for det der. Så de smutte jo for dem. Og han blev galt, vognmanden, fordi altså, han havde ikke tid til det. Han skulle i andre steder hente grise også, og Marianne, hun skulle jo afsted op i skolen. Men de måtte prøve igen en gang til. Og så smutte de jo igen, og så smutte den igen lige imellem benene på Marianne. Og så kom hun op og ride på den. Og så kunne vognmanden jo være med at grine. Men så gjorde Grete lige sådan en bræt sving, og så faldt hun ned i smadret. Og så sprøjte det op, så vognmandens briller, de var helt uigennemsigtige, de var helt sort. Så holdt han op med at grine, så kører han. Det gjorde han ikke, han kunne ikke se noget. Så I skal se, at jeg oplever noget. Nej. Er det så ganske?